I den her video viser vi dig, hvordan du bruger SunMat-appen og hvad du skal kigge efter. Du har fået et solcelleanlæg med en SunMat EMS-enhed. Den styrer anlægget intelligent for dig, så du ikke behøver at tage stilling til alt det tekniske. Kort sagt, du kan læne dig tilbage og lade besparelserne starte. SunMat'en er dansk udviklet og lavet til danske forhold. Den tager blandt andet højde for elpriser, tariffer, afgifter og dit forbrugsmønster. Inden installationsdagen får du en mail fra SunMat med dine login-oplysninger. På installationsdagen sørger vores elektriker for at installere SunMat og få dit solcelleanlæg korrekt op at køre. Når elektrikeren er færdig, er der typisk 3 ting, du selv skal sætte op i appen. Det første er integration med eloverblik. Når SunMat er koblet til eloverblik, kan den se din elaftale og dine tariffer, og så kan den træffe de rigtige beslutninger ud fra den reelle pris. Nummer 2 er netbalancering. Det er helt valgfrit. Hvis du ønsker at stille en del af dit batteri til rådighed og dermed kunne tjene passiv indkomst, så skal det tilmeldes inde på dit SunMat-login. Og nummer 3 er integration med Easy-ladestander, også valgfrit. Har du en Easy-lader, kan du styre opladningen direkte i SunMat og for eksempel prioritere opladning med solcellestrøm. Til alle 3 opsætninger har vi lavet separate videovejledninger, som du finder på Arnstrøms YouTube-kanal. I den her video fokuserer vi på selve appen og på at forstå overblik, produktion og de beslutninger SunMat træffer. Indlæring og kunstig intelligens. Det er vigtigt at vide, at SunMat bruger kunstig intelligens. Det betyder, at systemet bliver bedre og bedre jo længere tid det får lov at lære dit forbrug at kende. SunMat siger selv, at de første 30 dage er indlæringsdage. I den periode kan du opleve, at nogle beslutninger ikke altid virker helt perfekte, og det er helt normalt. De 30 dage starter fra det tidspunkt, hvor du har lavet integrationen med eloverblik. Lad os gennemgå appen. Nu står vi på forsiden af appen. Oppe i venstre hjørne kan du trykke på de 3 streger. Her kan du blandt andet vælge sprog og sætte appen til dansk. På forsiden ser du flow-diagrammet. Det er et live-overblik, der viser, hvor strømmen kommer fra og hvor den går hen. Øverst har du sol. Den viser, hvor meget solcellerne producerer lige nu. Du kan også se dagens produktion og en prognose for resten af dagen. Til højre har du hjem. Det er dit aktuelle forbrug i boligen, uanset om strømmen kommer fra sol, batteri eller elnettet. Her kan du også se forbrug i dag og en prognose for dagen. Nederst har du batteri. Her ser du procenten på batteriet, og om det lige nu oplader eller aflader. Under batteriet kan du også se, hvor mange kilowatt-timer batteriet har opladet og afladet i dag. Til venstre har du elnet. Her ser du, om du køber strøm fra nettet, eller om du eksporterer, altså sælger overskudsstrøm. Du kan også se, hvor meget du har købt og solgt i dag. Hvis der står export on, betyder det, at dit anlæg må sende overskudsstrøm ud på elnettet. Hvis du har en ladestander integreret, så får du også biloplader. Her kan du se, om bilen lader lige nu, hvilken effekt den lader med, og om den lader på en eller flere faser. De stiplede linjer og de små prikker viser retningen på strømmen. Det er en nem måde at se SunMats prioritering i realtid. Og øverst på siden kan du se den aktuelle spotpris, den rene elpris fra Nordpol. Den pris bruger SunMat som en del af beslutningsgrundlaget. Du kan trykke ind på hver cirkel i flow-diagrammet for at se flere detaljer. Lad os tage batteriet som eksempel. Når du trykker på batteriet, kan du blandt andet se batteriets effekt, altså opladning og afladning, typisk som en kurve over de seneste 24 timer. Du kan også se SOC, som står for State of Charge. Det betyder bare batteriets procent over tid, altså hvor mange procent batteriet var på i løbet af dagen. Og du kan se batteriets spænding, som er en mere teknisk visning af driften. Det samme gælder de andre cirkler, sol, hjem, elnet og biloplader, hvor du kan dykke ned i dataen. Nu scroller vi ned til strømbalance. Her får du et overblik over, hvordan dit elforbrug i løbet af dagen er fordelt mellem sol, batteri og elnet. Det vises i procenter, og de procenter giver altid 100. Så du kan hurtigt se, hvor stor en del af dit forbrug du har dækket med egen energi, og hvor meget du har købt fra elnettet. Nederst kan du også se tjent/sparet i dag. Det viser den økonomiske effekt af at bruge solenergi og batteri, og eventuelt indtjening fra netbalancering eller salg af strøm. Her finder du manuel tilsidesættelse. Det er en funktion, der midlertidigt kan overstyre SunMats automatiske styring. Det kan give mening, hvis du i en kort periode vil bestemme selv, for eksempel hvis du vil oplade batteriet hurtigt, oplade bilen uanset pris eller køre en bestemt drift midlertidigt. Når du slår manuel tilsidesættelse fra igen, så går SunMat tilbage til automatisk optimering. Hvis du har en Easy-ladestander koblet på, kan du styre den direkte her i SunMat. Det giver dig mulighed for at oplade bilen billigst muligt, eller mest på sol, alt efter hvad du vælger. Her kan du se et overblik over, om bilen er tilsluttet, hvilken opladningsmetode der er valgt, og om der er en planlagt opladning i et bestemt tidsrum. Under bilautomatisering kan du vælge en strategi ad gangen. Altid opladning betyder, bilen lader hele tiden med fuld hastighed, så længe den er tilsluttet.
Smart opladning betyder, bilen lader kun på soloverskud. Altså kun når solcellerne producerer mere, end huset bruger. Planlagt opladning betyder, du vælger et tidsrum, for eksempel om natten, og så lader bilen i det tidsrum. Det kan være smart, hvis du vil ramme de billigste timer. Stop opladning bruges til at pause opladningen manuelt. Og nederst har du Smart Charge med husbatteri prioritet. Her kan du vælge, at en bestemt procent af batteriet altid skal være reserveret til huset, før bilen får lov at oplade. Det sikrer, at du ikke tømmer husbatteriet unødigt. Nu går vi til historikvisningen, hvor du kan se grafer over anlæggets adfærd over tid. Øverst vælger du tidsperiode, for eksempel de sidste 12 timer eller en længere periode. Grafen viser typisk flere lag, dit husforbrug, nettobelastning, produktion og batteri. Det gør det nemt at se, hvordan sol, batteri og elnet har spillet sammen i perioden. Små udsving og peaks er helt normale. Det kan være større apparater, der tænder og slukker, eller batteriet, der reagerer på priser og belastning. Det er netop sådan noget SunMat optimerer automatisk. Nu skifter vi over til el-dashboard. Det gør du ved at trykke på el-dashboard-ikonet i bunden af appen. Her ser du dit faktiske elforbrug målt på elmåleren sammen med priser og tariffer. Det er også her, SunMat henter vigtige data til sin styring. På el-dashboardet ser du 5 felter. Aktuel elpris er den samlede elpris lige nu, altså spotpris plus tariffer og eventuelle tillæg. Brugt netstrøm i dag viser, hvor meget strøm du har købt fra elnettet i dag. Spotpris kilowatt-time er den rene elpris fra Nordpol, uden tariffer. Brugertarif er den tarif, du betaler for at bruge elnettet, ofte afhængigt af tidspunktet på dagen. Og systemtarif er den tarif, der går til drift af det overordnede elsystem. Samlet giver det dig et godt overblik over både pris og forbrug, og dette SunMat bruger til at optimere automatisk. På siden strømforbrug kan du se grafer. Du kan skifte mellem elpris og tarifforbrug måned. Elpris viser udviklingen i den rene elpris over tid. Hver søjle viser typisk billigste pris, gennemsnitspris og højeste pris. Tarifforbrug måned viser tariffer fordelt over måneder, så du kan se sæsonmønstre og hvordan tariffer varierer over året. SunMat bruger kombinationen af pris og tariffer til at optimere ud fra den reelle omkostning, ikke kun spotprisen. Her ser du døgnpriser time for time. Øverst har du 3 felter, laveste pris, gennemsnitspris og højeste pris for døgnet. Det giver dig et hurtigt overblik over, hvordan dagen ser ud prismæssigt. Under dem ser du en liste time for time med den samlede elpris inklusiv moms. Og du kan se, hvordan prisen er sammensat af spotpris, brugertarif og systemtarif. Du kan også skifte mellem købspris og salgspris. Købspris er det, du betaler, og salgspris er det, du får, hvis du sender strøm ud på nettet. Nu trykker vi på den orange knap med slalompilene i bunden. Her kommer vi ind i styringsmenuen. Det første punkt er regler. Her anbefaler vi, at du holder den på AI-automatisering. Det er her SunMat gør arbejdet for dig. Du kan også vælge simpel automatisering, hvis du vil styre mere manuelt, men det anbefaler vi normalt ikke. Du kan også slå af i styring og bilautomatisering fra. Anlægget virker stadig, men så tager SunMat ikke længere smarte beslutninger ud fra priserne. Længere nede kan du finde et overblik, som du kan rulle imod højre, hvor du blandt andet kan se, hvor mange kilowatt-time du har sparet i dag, og hvad AI forventer at spare i morgen. Nu kigger vi på forecasting. Forecasting er SunMats prognose for det kommende døgn. Det er altså ikke historik, det er en forudsigelse baseret på dit forbrug, solprognoser, elpriser og batteriets status. SunMat bruger forecasting til at planlægge, hvornår batteriet skal oplade, hvornår det skal aflade, og hvornår det bedst kan betale sig at bruge strøm, eller vente. Husk, det er en prognose, så den kan ændre sig, hvis vejret, priserne eller dit forbrug ændrer sig. Her finder du automatiseringsopgaver. Hvor forecasting viser, hvad SunMat forventer, så viser automatiseringsopgaver, hvad den har besluttet at gøre. Det kan for eksempel være opladning og afladning af batteri eller styring af elbilopladning. Opgaverne kan ændre sig undervejs, hvis forudsætningerne ændrer sig. Det er helt normalt, SunMat tilpasser sig løbende for at optimere. Som bruger behøver du typisk ikke gøre noget her. Det er mest et gennemsigtighedsoverblik. Her ser du sammenligningen før og efter automatisering. Ideen er simpel, uden automatisering havner mere forbrug typisk i dyre timer. Med AI-automatisering forsøger SunMat at flytte forbruget væk fra de dyreste timer og over i billigere perioder, uden at du selv skal planlægge noget. Farverne viser prisniveauerne, billigst, mellem og dyrest. Og her kan du tydeligt se, hvordan automatiseringen hjælper med at undgå de dyre timer. Nu går vi tilbage til bunden af appen og trykker på ikonet med huset og lynet. Her finder vi Sol Dashboard. Øverst får du et hurtigt overblik over, hvor mange kilowatt-timer SunMat forventer, at dit anlæg producerer i dag, i morgen og for ugen. Længere nede ser du en graf. De grønne søjler er den faktiske produktion, og den blå stiplede linje er SunMats forventning ud fra vejrudsigten. Og endnu længere nede ser du samme overblik fordelt på dagene i en uge. Til sidst har vi menuen med urikonet nede i højre hjørne.
Her ligger de historiske data og nøgletal. Du vælger selv kategori i rullemenuen, f.eks. solproduktion, forbrug, batteri, elnet eller økonomi. Og du kan vælge dato eller periode, så du kan trække data ud præcis for den periode, du vil se. Det er især nyttigt, hvis du vil følge udviklingen over tid eller sammenligne forskellige perioder. Du har nu fået en gennemgang af SunMath App 1 og de vigtigste funktioner i dit solcelleanlæg. Det vigtigste at huske er, lad AI-automatiseringen være slået til, sørg for at eloverblik er integreret korrekt, og brug appen som et overblik, ikke som noget, der kræver daglig styring. SunMath bliver klogere med tiden, og jo længere systemet kører, jo bedre bliver optimeringen. Har du brug for hjælp, kan du finde flere videovejledninger på vores YouTube-kanal, og du er selvfølgelig altid velkommen til at kontakte os. Tak fordi du så med, og rigtig god fornøjelse med dit solcelleanlæg.